Endnu en gang, velkommen til Turnørd, og velkommen til Danmarks vestligste punkt. Vi har Blommenshug Fyr her lige bag mig, eller et stykke bag mig herovre. Og denne her gang, der skal vi på stranden i en periode, og så skal vi ind i Blåvand Naturskole, hvor vi skal være kreative. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg er kreativ. Jeg kan forsøge, men det er faktisk ikke kun undertegnet i dag. Fordi jeg har en praktikant, Nelly, med. Men hun vil ikke lige med på kameraet, og det er fuldt forståeligt, fordi man bliver lagt ud på internettet, så alle kan kigge med. Men hun slipper alligevel ikke helt for at være med i den her video. Fordi jeg har nemlig tænkt mig, vi går på stranden her lige om lidt, og så skal vi finde alle mulige forskellige muslinger og snegle. I skal nok se noget af det, men det blæser ret meget ude i Blåvand i dag. Men vi må se, hvordan det går. Så går vi ind i naturskolen, og så skal vi lave julegaver. Lidt, kan man sige. Det er i hvert fald en rigtig god vinteraktivitet med ens børn eller børnebørn, det vi skal lave. Og hvis I er nysgerrige, hvad det er, vi skal lave, og vi skal dyste om, hvem der laver den flotteste, så bliver hængende. I er stadigvæk, det er super godt. Lige om lidt, så går jeg på stranden sammen med Nelly, og så samler vi alle de muslinger og snegle, vi overhovedet kan finde. Og så er det, vi går tilbage, og så skal vi til at bygge. Ligesom byggemand Bob. Og om vi er gode til det, det aner jeg ikke. Jeg er altså ikke super kreativ. Men vi prøver. Vi skal nemlig bygge en fugl ud af muslingeskaller. Så må vi se, hvordan det går. Jeg har selv bygget lidt før i tid med en masse gæster herude på naturskolen. Og det er smadret hyggeligt. Og sådan en dag som i dag, hvor der kommer den ene store regnby efter den anden, så er det bare hyggeligt at sidde og bygge noget inde i naturskolen. Så det skal vi i dag. Så kig med og se, hvordan det går, men vi går på stranden. Så vi måske kan høre og se på bølgerne her bag mig, så blæser det helt vildt i Blåvand i dag. Direkte fra syd. Så men vi prøver at gå ned og finde alle de snegler og muslingeskaller, vi skal bruge. Men det bliver nok ikke ret meget, jeg taler, fordi jeg tror overhovedet ikke, I kan høre, hvad jeg siger. Det ved jeg ikke, om I kan, for jeg blæser rigtig meget hernede. Men det er ellers et fantastisk vejr. Solen skinner lige nu. Jeg har samlet lidt forskellige. Der er jo ikke ret mange forskellige arter hernede i dag. Det er meget hjertemusling, truemusling og knivmusling. Og så lidt andet. Stort set ikke nogen snegle. Jeg havde håbet på lidt tårnsnegle, vindeltrappesnegle og pelikanfødder. Men det blev det ikke til. Men lidt blandet landhandel, det kan altid bruges. Så vi går tilbage til naturskolen igen, hvor det ikke blæser så meget her. Men ellers, vand ser fantastisk ud, men vi går tilbage, og så skal der bygges. Så er vi tilbage fra stranden af. Det var en meget blæsende affære. Det er næsten stormet fra syd. Så lidt i hvert fald. I hvert fald de meldte omkring 15 meter sekundene, så det var bare. Men vi er tilbage, og jeg havde jo egentlig håbet, at vi kunne finde rigtig mange forskellige muslinger og snegle. Det kunne vi ikke. Her bag mig har jeg jo den her væg på Blåvand Naturskole her, hvor der hænger alle de her masse forskellige. Og lidt mere tydeligt er der måske at se, hvis jeg bare lige kigger på den lille der hængende her bag mig. Her hænger vel omkring 20-25 forskellige snegle og muslinger, og det kan man altså normalt gå ned og finde herude. Men lige i dag, der var der altså lidt sølle, men udfordringen bliver for Nelly og jeg, det er, at vi får hver 30 minutter. Så får vi en limpistol, og så alle de muslinger og skaller, vi har fundet hernede. Og så der gælder om at bygge den smukkeste, flotteste og sejeste fugl. Hvordan det går, det må tiden vise, så følg med. Så er det 30 minutter begyndt, og nu gælder det om at lave den flotteste fugl ud af muslingeskaller. Og det eneste, vi vil bruge ud over muslingeskaller selvfølgelig, det er en limpistol. Jeg tænker, jeg vil starte med at bruge det her drivtømmer her som bunden, ligesom sådan en gren, den sidder på. Og så byg. Bruge selve konken her, altså konkylen her, som kroppen. Og så har jeg sådan to par kortskallede sandmuslinger her. Det tænker jeg, de skal være vingerne. Så tænker jeg at starte med det, og så prøve at bygge hale på hovedet og næb, og se, hvor langt jeg kommer. Hvis det går helt galt, så må jeg bare bygge en ny en. Så, tiden går. Jeg tror kun, jeg har 25 minutter tilbage, for jeg har brugt alt for lang tid på bare at sidde og finde ud af, hvad jeg vil lave. Så nu skal der bare arbejdes.
Så langt så godt. Nu er der i hvert fald kommet vinger på. I kan godt se, det er vinger, det her, ikke? Så skal jeg bare have lavet noget hale og noget hoved og noget næb. Så begynder det lige noget, men indtil nu, så er det i hvert fald en flyvende konkylie. Minutter tilbage. Det er svært at lave en fugl på 30 minutter. Så. Tiden er gået. Stopper lige den der. Ja, jeg ved ikke lige, om jeg er helt stolt af det, jeg har lavet, men ja. Det vil jeg lade jer om at bedømme. I skal ikke komme med, hvilken fugleart det er. Det behøver I ikke. Men prøv lige at se. Her ser I først Nettes kreation. Og hun har brugt truemuslinger som vinger. Noget klivmusling som hale. Små blåmuslinger som fødder. Konkylie som krop. Og så har hun en lille tårnsnegl som næb. Ja, hvad siger I så? Ikke dårligt. Det var Nettes fugl, og her kommer min fugl. Da-da-da-da-da-da! Truppevivl! Og hvad siger I så? Er den ikke bare smuk? I kan jo tydeligt se her. Der er lige en krabbe her, der lige hilser på. Ellers, jeg har bygget kroppen af en konkylie. Så har vi hovedet som en hjertemusling. Næbet som en vild trappesnegl. Vingerne som en kortskalet sandmusling. Så har den lidt bagdel. Og så har den en flotte hale her. Lidt ligesom en påfugl med knivmuslinger. Altså, alle kan jo se, at det her, det er en fugl. Det må I give mig ret i. Jeg tror faktisk, at Nelles er kønnere end min. Men kunst er jo mange ting, og det her det er jo også en form for kunst. Jeg har også set meget kunst, som jeg synes er meget mærkeligt. Men det var lige en lille bud på en lille vinter-efterårsaktivitet sammen med børnene eller børnebørnene. Ud til stranden, samle en masse skaller, hjem, hyg foran pejsen og bygge jeres egen lille fugl eller et eller andet dyr bare for eksempel. Man kan op, lave alt muligt andet. Man kan også gøre det lidt nemmere for en selv. Kan I huske, da jeg lavede denne her? Der har jeg jo skåret en skildpadde ud i træ, og så egentlig bare dekoreret den med muslingeskaller. Det er en lidt lettere version. Eller den helt nemme, så kan man jo også bare tage så et stykke træ her, og så bare lime sine muslinger og snegle på for en strandtur. Så kan man hænge den op på væggen, i stedet for et eller andet kedeligt billede, for eksempel. Det var lidt bud herfra på en god vinteraktivitet. Og det er jo snart jul, som sagt, der er kun 2 måneders juleaften, så man kan lige så godt bare gå i fremstillingsmode og lave en masse julegaver. Altså, man vil da hellere have sådan en her julegave af sin lille søn på 7 år, synes jeg da. Er det ikke bedre, end at få et eller andet fra kop og kanden? Det tænker jeg. Men tusind tak, fordi I kiggede med, og nu vil jeg rigtig gerne lige lægge det op til jer, opfordrer jeg til i kommentarfeltet, hvis I har en eller anden sindssygt god kreativ idé, man kan lave ud af naturmaterialer. Altså ud over en juledekoration. Den kender jeg godt. Et eller andet, I har lavet, eller en eller anden god idé, I har til, hvad jeg kan lave med nogle af de børn, jeg har med på ture. Meget gerne skrive ned, og har I lavet noget, så gerne lægge billeder op, hvad I har lavet. Fordi det er rigtig tit, jeg har brug for nogle idéer. Fordi mange gange, så er jeg ude i naturen med børnene. Men der er bare nogle dage, hvor det bare stormer og lyner og tordner og regner. Så går vi her i naturskolen, og så er det godt nogle gange at have sådan nogle alternative idéer, hvor man kan lave noget. Så. Men igen, tak fordi I kiggede med. Vi ses snart igen. Hej!